Hvad laver du her? Hey! Hey! Stop! Stop, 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 stop! Vent nu lidt, ikke? Vent lidt! Hvordan er du kommet ind her? Her? Hør nu her, mit barn! Vladimir, siger du det samme som jeg? Jo! Jo! Er du Dimitri? Ja. Måske. Det afhænger helt af, hvem der leder efter ham. Mit navn er Anya, jeg mangler udrejsepapirer. Jeg har hørt, at du kan skaffe det, men jeg kan ikke sige dig, hvem der fortalte det til mig. Hvorfor går du sådan rundt om mig? Har du været gribe i et tidligere liv, eller hvad? Nej, nej, undskyld, Anya. Jeg hedder Anya. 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 Det er bare, fordi du ligner altså virkelig... pyt med det. Når du sagde noget om udrejsepapirer... Ja. Jeg vil gerne til Paris. Du vil gerne til Paris? Hvem har vi her? Så sidder jeg godt lige i mig. Sød, men må jeg spørge dig om noget, Anya, ikke? Du har måske også et efternavn. Ja, ved du hvad... Nu tror du nok, jeg er skør. Jeg kender ikke mit efternavn. Jeg blev fundet flakkende omkring, da jeg var 8 år gammel. Og inden du blev... Ja, jeg ved, det lyder mystisk, men jeg kan ikke huske det. Jeg kan næsten intet huske om min fortid. Det er... Perfekt. Men jeg har et spor at gå efter, og det er Paris. Paris? Ja, så altså, kan I to hjælpe mig, eller hvad? Vladimir, billetterne. Jo, vi vil gerne faktisk. Ja, sjov nok. Er vi selv på vej til Paris? Og jeg har tre... Nå, den her er... Men jeg har tre billetter her. Men desværre er den tredje billet til hende. Anastasia. Vi har tænkt os at genforene storfyrsten Anastasia med hendes bedstemor. Ligner hende faktisk temmelig meget. De samme blå øjne. Romanov-øjnene. Og Nikolajs smil. Alexandras hage. Og syv. Selv bedstemorens hænder har hun. Hun har samme alder, hun har samme kropsbygning. Prøver I to at fortælle mig, I tror, jeg er Anastasia? Det eneste, jeg prøver at sige, er, at jeg har set tusindvis af piger overalt i landet, og ikke én af dem ligner storfyrstinden så meget, som du gør. Jeg mener, se lige portrættet. Jeg vidste, at du var skør fra starten, men nu tror jeg, I begge to er gale. Hvorfor? Du kan jo ikke huske, hvad der skete med dig. Og ingen ved, hvad der skete med hende. Du vil gerne finde din familie i Paris. Og hendes eneste familie er i Paris. Har du nogensinde overvejet muligheden? For at jeg skulle være kongelig? Jeg ved ikke. Det er temmelig svært at tænke på sig selv som fyrstinde, når man sover på et koldt gulv. Men jo, ja. Enhver ensom pige håber vel på, at hun er en prinsesse. Og det er der en lille pige, der er. Navnet Anastasia betyder jo også, hun vil vende tilbage. Jeg vil ønske, vi kunne hjælpe, men den tredje billet er til storfyrstinde Anastasia. Held og lykke. Hvorfor fortalte du hende ikke om vores geniale plan? Det eneste, hun ønsker, er at komme til Paris. Hvorfor give afkald på en tredjedel af dusøren? Jeg siger bare, det var alt for tidligt at give op. Bare rolig, har det hele under kontrol. Men du går lidt langsommere. Tre, to, en... Dimitri! Nu er hun som voks i vores hænder. Dimitri, vent! Kaldte du på mig? Hvis jeg ikke kan huske, hvem jeg er, kan jeg vel lige så godt være en prinsesse eller en fyrstinde, eller hvad hun nu er, ikke? Fortsæt. Ja, og hvis jeg ikke er Anastasia, ved kejserinde det, så snart hun ser mig, så er der jo ingen skade sket. Det lyder rimeligt. Men hvis du er prinsessen, får du endelig at vide, hvem du er, og får din familie tilbage. ja, han siger noget. Og uanset hvad, så er du i Paris. Nemlig! Au!